sexy minutes. Altså ikke en dum jingle, vel? Nej, 60 minutes. 60 minutes. Ja. Det er også dejligt realistisk, men ikke op på timer. Åh, ja, det var, ja, det var altså ikke engang løgn, ja. Åh, 60 minutes, det er trods alt to. Ja. Lidt for meget, men okay, det er der oppe i flere minutter. Det er som om, at den her 50 Shades film, den har simpelthen fået meget mere omtalt end nogen andre film, ikke? Ja, den har slået Harry Potter, havde den ikke det? Jo, lige præcis. Og nu tager jeg da gennem en tour de force af dækningen af premieren på 50 Shades of Grey. Og vi starter også TV MidtVest, hvor man i den grad har glædet sig til at tale om den her film. Den har slået alle rekorder i forsalg til biografen, og så er den for tiden med til at booste salget af en helt bestemt slags legetøj. Det er selvfølgelig filmen 50 Shades of Grey. Her var jeg. Hvad siger du? Bring out the gimp! Han har håndjern på. Det kan jeg love, du kan da se klippet igen, han har den der håndjern på. Han har glædet sig til det oplæg, som han helt sikkert selv har fundet på. Det er fantastisk. Slags legetøj. Men det er, det er jo som om, man har fået lov til at rykke fuldstændig ved alt, hvad man normalt må på fjernsyn. Men ja, kommer vi ind her i klippet, eller har han givet os en præsentation? Hvis jeg så ser MidtVest, har jeg så siddet hjemme med min kop kaffe, og pludselig så har han bare siddet der. Altså, han sad der fuldstændig. Han har fået et fuldstændig andet indslag. Jeg skal ikke kunne sige, om det har været noget med mødinger, eller kulinerhus, eller et eller andet. Og så kommer han tilbage, og så sidder der gemt fuldstændig der. Den har slået alle rekorder i forsalg til biografen, og så er den for tiden med til at booste salget af en helt bestemt slags legetøj. Det er selvfølgelig filmen 50 Shades of Grey. Også fordi, at han måske på... Altså, kender ikke de typer, der ser lokale nyheder? Sådan her. Sidder og gibber lidt derhjemme. Oh. Så du lige... og så... Hvad er det? Hvad er du på det? Mutter, hvad fanden? Ja. Hvad fanden sker der i fjernsynet, mutter? Kom lige ind. Hvad er du på det i kaffen, mutter? Ja, præcis. Prøv at det er ikke... At det er på alle medieplatforme, ja, at det her det er stukket. Ekstrabladets tv-redaktion var også sendt i byen for at dække selve premieren af 50 Shades of Grey. Med mig har jeg nemlig været på Paradise Hotel, Rikke Jørgensen. Hej Rikke, hvordan går det? Glæder du dig til at se filmen? Jeg glæder mig rigtig meget. Hvornår har du sidst glædet dig så meget til en filmpremiere, du har haft lyst til, eller simpelthen blevet nødt til at stikke en anden en, Lucy? Men hvorfor har de aftalt det? Jamen det gør jeg da ud fra. Altså, hun får et skulder, hvorfor har jeg Rikke? Glæder du dig til at se filmen? Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg håber, det ikke er aftalt, for så synes jeg faktisk, hun er virkelig sej. Altså, hvis jeg gjorde... Jo, men hvor er vi henne, hvis du ikke lige må give en kammerat et skub på klap på skulderen? Nå, men så åbner vi jo en helt anden samtale. Hvorfor er det okay for piger hele tiden at give mænd lussinger? Altså, hvis vi skal tale om, at man ikke må slå hinanden mere. Altså, det er jo helt okay også, ikke? Mm. Ja. Jeg har fået utrolig mange lussinger i mit liv. Men det er, fordi dine hænder kravler rundt over det hele, formodentlig. Jamen, det er de fiskoliepiller. Ja, det de bliver ja. Meget op og på fingre. Så skal du se det næste indslag. Ja. Det er jo manden, der får lov til at dække alle de absolut største ting, der sker i dansk film. Ja. Han hedder Ole Kolster, og han er filmreporter nummer uno på TV2-nyhederne. Han er manden, der er til Berlin Film Festival i Cannes. Han dækker alt, og også storme. Nu skal du prøve at bemærke, at hans højre hånd under... Dette 50 Shades of Grey interview. Okay. Er det ikke dig, der bare har lidt problem med at sidde der i et biografsæde og så føle erotikken? Jeg tror godt, vi kan blive enige om, at Ole G-Spot Kolster, han føler erotikken. Ja, det ved jeg ikke. Bare har lidt problem med at sidde der i et biografsæde. Han er mesteren af det hele. Kan du se det? Føle erotikken. Jeg kan også godt lide, fordi at det ikke bare... nu bliver vi lidt teknisk. Det er jo ikke bare to fingre. Det er ligesom, om han er de to andre ligesom værter. Så de kan gøre hvad som helst. De kan komme lige pludselig. Han ligesom, det gør han ikke. Eller har han gjort sådan, det gør han heller ikke. Han er fremme, og så lader han ligesom... Du ved, der kan ske hvad som helst. Det er op til dig. Føle erotikken. Jeg elsker, at han lader fingrene foranledes, eller hvad hedder det sådan noget, ordene føle erotikken. Ja, føle erotikken. Men tænker, stopper det her? Nej, det gør det ikke, kan jeg se. Fordi at Puk Elgård, hun var på arbejde i Godmorgen Danmark i lørdags. Og hun havde besøg af en yderst SM-kyndig herre, som prøvede at lære hende en ting eller to om SM. Men hvis du nu forestillede sig, at jeg havde den der gabestok, som vi havde oppe i rummet, ikke? Okay. Så det vil sige, at du bukkede dig ned. Ej, men for... Jamen, der sker ikke andet. Bare roligt. Du skal lidt længere ned, ikke? Sådan der. Så vil jeg så sætte den her ned over, ikke? Kæft, jeg har prøvet meget 20 år. Og så kan du ikke leve nogen steder, vel? Nej. Så har vi faktisk også. Når du står sådan her, så står du ikke ret pænt. Ej, du står ikke for tæt på mig, vel? Nej, og så går jeg sådan lige hen. Sådan ikke, fordi så har vi sådan, hvis man, du skal ned stadigvæk. Jeg mærker på en eller anden måde. Det er bare
Robin. Ja, i Robin. Ja, ja. Tror ikke, man gør det, kan jeg se. Nå. Har hun ikke også en mand, der er jægersoldat? Jo, det kan jeg altså, han er vant til at tage ved, ikke? Ja, men det er SM-instruktøren her fuldstændig ligeglad med. Du er ikke så meget at gøre, det var din lille beskidte tøs. Jeg kan godt lide... Nej, du er en lille beskidte tøs, Puk. Puk. Jeg kan lige Sten om i baggrunden, som slet ikke ved, hvad han skal gøre. Nej, han er en af Sten Langberg, han ved simpelthen ikke, hvor... Okay, jeg prøver... Nu bliver Puk. Det minder om julefrokosten. Han kan ikke lide. Thomas, nu nævnte du indledningsvis, at du nok ville være den eneste mand, der ville være inde i biografsalen, ja, hvis at du gik ind og så den der film. Men det tror jeg godt, jeg kan give dig fuldstændig ret i. Der var selvfølgelig flest kvinder til stede, og du skal lige møde den ene af dem. Hun hedder Jette Arfeldt. Det er utroligt, at det kun er ene piger. Hvad må det skyldes? Det kan være, at de vil have gang i deres sexliv. Det kunne jo være. Det er Jette Arfeldt, du. Jette, hun har været... Jeg tror, hun har været ude i byen først. Det tror jeg da godt, har fået sådan en lille Campari. Ja, og måske, ved du hvad? To. Hun har lige fået sig to af dem. Hun har fået sig to Campari. Ja, og så en, fordi vi skal også have en op i går derovre. Ja, præcis. Ja. Og jeg kan nok love for, at hvis Jette er så heldig, at hun har et dejligt stykke mandfolk derhjemme, så har det været hans lucky night. Ja. Og det er det, jeg tror, der er det gode ved 50 Shades of Grey generelt, det er, at kvinderne kommer hjem, ligesom når de har ligget på ferien og læst bøgerne. Jeg tror aldrig, der er blevet knaldet så meget på ferie, siden de her bøger, de udkom. Nå, det er nok rent nok. Så har ældre kvinder ligget der ved poolkanten bare... Ja. Og så er det jo ind på værelset, lige med det samme. Og det er jo perfekt, hvis det ender væk om, kan du så... Det er så varmt. Jeg gider sgu ikke. For kæft, det sveder. Det trækker også ud med venstre arm. Og hvorfor skal vi også til det der lorteland? Airconen på max har ikke været ude på hele ferien. Jeg skal ikke til Tyrkiet næste år. Det er Læsø. Jeg skal satme ikke lægge her og svede. Nå, og knald. Vi har fundet den ene mand, der var inde til 50 Shades of Grey torsdags. Faktisk er det ikke os, der har fundet ham. Det var TV2 Nord. Men samtidig så handler den også om, hvor langt er han villig til at gå for at give hende det, hun vil have. For det kan godt være, at han har sin måde at have sit seksuelle liv på. Men for at han kan få den kvinde, han vil have, er han jo også nødt til at tage udskåret sin side, som gør, at hun vil have en vildelse. Derfor mændene bliver væk. Måske. Han skulle altså ikke i biografen ham der. Han ved, han bliver mobbet på fabrikken i morgen. Præcis! Det kommer de til at se, det her. Vi har researchet lidt. Vi ved, han hedder Michael Mortensen. Og det er faktisk ikke os, der har fundet ham. Det er TV2 Nord, selvfølgelig også spotter denne enlige mand, som er i biografen og se 50 Shades of Grey. Og lad os lige høre, hvad det var, der fik ham til at gå i biografen i torsdags. Kort før filmen skal i gang, er der kun dukket én mand op. Jeg skal ikke se, hvad det er for noget narværk. Hvad er det for noget narværk? Ja, vi kan lige høre den igen. Kort før filmen skal i gang, er der kun dukket én mand op. Jeg skal ikke se, hvad det er for noget narværk. Så Michael fra Pandrup, du, jeg skal da lige se, hvad det er for noget narværk, det her. Jeg tror, Michael, han er den største, må jeg sige det her, fiskal, der overhovedet findes nord for Limfjorden. Prøv at høre, det er så snedigt, at han går et helt ene mand. At du ved, der står til at stå ude i biografkøen, den ene mere triste kone efter den anden, der ikke skal hjem til den her mand. Og så bare tænke, hvad synes du om det narværk derinde? Præcis, lige præcis. Det er skal altså... lige kigge forbi Michael igen. En mand op. Jeg skal ikke se, hvad det er for noget narværk. Han kigger også rundt, ikke? Han har også fået en i bag at sidde, han er udbækket. Ja, folk har synes, det er lidt mærkeligt, at han har kørt sådan infrarøde briller ned. Så han bare kunne sidde og scanne. Og så har han måske også haft en temperaturmåler, så han har kunnet se, hvor varme folk har været rundt omkring på de forskellige sider. Ja, ja. Jeg ved, ud 5 minutter før filmen er færdig for at stå og tage imod dem ude i forlien. Hvem ser svag ud? Han er en jager. Det er noget rigtigt. Jeg skal lige se, hvad det er for noget narværk. Nej, jeg skal lige se, hvad det er for noget narværk. Det var 60 Minutes.